Velkommen til vikingetiden. Coach Bull her. Om lidt bliver jeg delt op i hold, og så går det ellers løs i kampen om Midgårds skat. Først skal du vælge din avatar. Tænk på, hvad der passer til dig og dine venner på holdet. I skal ud på en hæsblæsende plyndring og udtænke den rigtige vej til skatten. Men du kan ikke stole på de andre hold. Dette 25 minutter lange biografspil kræver mod, snilde, samarbejde og skarpe reflekser. Og pas på, hvis I møder krakken, er det alle vikinger for sig selv. Hvilket hold vinder, og kan du blive dagens helt i skysovs? Midgårds skat. Verdens første Cineclash.